Lørdag den 26. februar var den røde løber rullet ud på Lindøværftet. Den dag skulle det fejres, at værftets nybygning nummer 152 var parat til at blive navngivet. Seks hektiske døgn senere er det 191 meter lange containerskib Klaas Mærsk klar til prøvesalads. De næste 80 timer skal skibet testes fra for til agter. Der er ca. 100 eksperter ombord. Det er blandt andet folk fra Søfartsstyrelsen, loser, underleverandører og så værftets egne prøveturspecialister. Det er de samme ca. 50 lindøfolk, der er med hver gang et nyt skib skal på prøvesalads. Vi er jo et fasttømret hold efterhånden, der kender hinanden godt og går og smådriller hinanden. Og til gengæld kender vi hinanden også så godt, så vi ved, at vores marker, han er ved siden af os, når vi har brug for ham og støtter os og gør ved. Så det er jo sådan ligesom en familie. En prøvetur er altid kulminationen på et skib. Det er afslutningen. Det er både dejligt, det er dramatisk, det er afslappende, det er anderledes og sørgmodigt. Det sørgmodige består jo i, at et produkt, man har fulgt lige fra den første plade, inden jeg begyndte at blive arbejdet, det skal man pludselig til at aflevere til nogle andre mennesker. Vi har i månedsvis gået og klappet sådan et produkt på siden. Det skaber en sjæl for os. Skive har en sjæl. Altså et skib har jo af gode grunde ikke nogen bremsemulighed, så fremt motoren svigter. Som følge af det er det altafgørende vigtigt, at det man kunne kalde skibets håndbremse, det fungerer. Derfor er en af de aller første prøver at foretage, lige så snart vi har forladt Odense Fjord, det er en test af skibets håndbremse. Vi lader lige ankeret gå, hiver det ind, lader det gå og hiver det ind et par gange, så ved vi, at vores nødbremse altid virker. Lige meget, hvad der i øvrigt sker. Det er jo godt nok til mange mennesker, vi skal lave mad. Det er omkring 100 mennesker, der er med på sådan en prøvetur. Og kabysen her er jo sådan set kun beregnet til 10-15 mennesker, så det kræver jo noget. Men vi har vores store gryder, og vi har det lignende med, så det klarer vi alligevel. Det er jo sådan på en hver prøvetur, ikke? Der er der gang i den de sidste par dage, før vi skal afsted, og der har jeg så bestilt nogle tallerkener, og det lignede, der skulle komme. Og det viser, at jeg har fået en lidt forkert leverance i det. Jeg har fået nogle dækservietter i stedet for dybe tallerkener. Så det endte jo med, at jeg måtte have en slævebåd i land for at hente de dybe tallerkener. Men det har vi en, der henter, eller der sørger for at bringe. Og det er klart, han sådan mis. Og så gør jeg så det en anden gang, så ved jeg, at jeg er hans yndlingsliv, og det ved jeg, hvad er, så får han sin forlån her. En meget vigtig ting ombord på sådan et skib, det er, at alle ombordværende er fuldt bekendt med redningsmidlernes placering og redningsmidlernes brug. Selvfølgelig det er en af de første prøver, der afholdes, når man er kommet til søs, det er en bådmønstring, hvor alle ombordværende bliver alarmeret og skal gå til deres redningsmidler. De skal demonstrere, at de har forstået deres brug, og så er den prøve overstået. Under indkøringen af hovedmaskinen er det et meget, meget vigtigt punkt, at man overvåger, om der er eventuelt overophedninger i lejer og bevægelige dele. Den test den foretages simpelthen ved, at dækslerne ind til krumtaphuset lukkes op, og en, to eller tre mand kravler ind, og med deres egne hænder, så føler de på lejerne, om der er overophedning. Er det ikke tilfældet, kører maskinen videre under indkøringen? Jo, altså det er godt nok, hvis du tager den. Du slår resten frem, halv kraft frem. Ja. Hvordan er det at skulle starte sin motor allerførste gang? Det er selvfølgelig spændende, fordi selvom det er dygtige folk og eksperter udefra, så det er en stor motor, og der er mange rør og ting og sager, der skal sættes sammen. Og bare en smule fejl et sted, det kan godt hindre
en opstart. På trods af, at Claes Mærsk er udstyret med alt det mest moderne navigationsudstyr, satellitnavigation med mere gyrokompass og så videre, skal der stadigvæk ombord i alle skibe være et helt konventionelt gammeldags magnetkompass. Og på samme måde som man for mange, mange, mange år siden på sejlskibets tid rettede kompasser for at kompensere for metalindhold i fartøjet, der skal man også i dag kompensere et magnetkompas, så det passer til det, til de magnetiske udstrålinger, et sådan skib udstråler. It's okay from here. Hvordan har skibet været indtil nu? Skibet har opfyldt de normer og de specifikationer, som er givet for det. Og indtil nu har der noget, du har løftet pegefingeren overfor? Nej, det har der faktisk ikke været endnu. Det, der er selvfølgelig små ting, der skal rette sidst og her, og når prøveturen er afsluttet, så får værftet en mangelliste, og den bliver så udbedret, og så ender det med, at skibet ved overlevering i Aarhus får gyldige certifikater og kan sejle ud i den store verden. Men hvad så, når du skal forlade det for aller sidste gang, når prøveturen er færdig? Hvordan har du det så? Ja, så har det jo lidt med mod. Så er det jo med at klappe på skibssiden, når vi forlader Aarhus. Men jeg må jo så sige, 2 timer efter, så ligger det næste hjem på værftet og klar. Vi skal sejle med næste skib her om 6 uger. Så det skal nu nok gå op. Two, two, two.